Det er som et bidrag til en kædereaktionsmaskine. Kuglen udløses her. Kører hen ad skinnerne. Tager en rundtur. Kører over en ny skinne. Kører gennem røret. Ned til tredje skinne. Kører ned gennem en slange. Over en tommestop til en sølvpapirskontakt. Som tænder for en elektrisk blæser. Som blæser en DVD ned fra bordet. Så den trækker i snoren. Sender bilen afsted og vælter to DVD'er, en bog og 2 liter vand. Vi starter.